Tænker jeg engang troede man blev lykkelig, hvis bare vi lavede tv nok. Vi skal være i og så dygtige. Det handler om at nå til tops. Når vi taler er det mest om tal, rating, share og videre salg. Men det er nu sjovere end da vi lavede det halv. Der er så meget vi skal nå, det er så vigtigt, vi ligger nummer 1. Så er Jussi glad for, så gør vi det rigtigt. Og så er det okay, der er lidt fejl i teknikken, rod i rubrikken. Vi kan da leve med det lag, og en selfie-lyst, det kunne være sket. Vi sender i solskin og modvind til det halve madtillæg. Nu skal vi jo pludselig sende en time. For fan, hvor vi skynder os. Lever under Justesens regime. Siger aldrig nej til vores boss. Og hvis vi nu har været rigtig gode, så sender de historien på TV2. Og så er der lige en hurtig live ned fra Hobro. Sig mig, hvordan ville det se ud på stationen, hvis ikke vi var på Nord? Vi bemander web og jæger redaktionen og laver mere end I tror. Vi holder fester, arrangerer gæster. Vi sender live med alle de bedste, det er altid lige her, det kører bedst. Vi sender i solskin og modvind, og allerhelst i sne og blæst. Yo, na na na, hey, hey. Det er okay med det læg. Vi blev forelsket i en legeplads oppe i nord. Havde hovedet fuld af drømme, og vi har mødt en flok folk, der aldrig følger strømmen. HC jubler højlydt, der har været rock og drab. Røg ind over skærmen, det er Bruno, der er fotograf. Og da vi første gang hørte, vi skulle sende en time og have web i 13 timer, var vi nær ved at besvime. Lyngdal styrer Facebook med sin højre hånd. Jens, du ved vi holder af dig, du er lige så rar som Mikkel Bering. Tak for vores stationshund Balto, og Preben for at styre TV2 Nord Salto. Alle løber stærkt, så vi bliver færdige til at sende, og alle ved, vi skal gøre det hele igen. Vi knokler kun for jer. Vi kan se det hele nu. Tag os tilbage til de dage, da vi for første gang trådte ind på Nord. Vi havde ingenting, kun hinanden, men jeg blev verdens rigeste mand. Vi vil give alt vi har i dag, for at I tager os tilbage. Hvordan skulle vi kunne blive til noget, hvis ikke det var for jer? Morten, du har altid praktikanter forstået. Per Frank er med der, hvor det sker. Vi tager vores hat af for Peter Sanketta. Vi går på knæ for Tommy Hall og Christelle, når hun skal lave alle kald. Vi sender i solskin og modvind, elsker jeg for dem i jer. Yo, na na na, hey, hey. Det er okay med det læg. Giv Robert en krammer, mens Jesper Bo jammer. Vi lader fotoen forstå, det er vigtigt, at der kommer digi på. Vi gør det i solskin og modvind, fordi I er dem og jer. Vi rundt og tror, vi kan finde Jesper 1 og 2. De udtænker what the fuck, så sjove gæster til møde nummer trillion. Men vi kan stole på, at I giver os ro på, til at være den vi er, derfor vil vi gøre alt for jer. Vi gør det i solskin og modvind, fordi I er dem I er.